Hej, velkommen til en ny video på kanalen. I dag er det tid til at reagere på nogle af de værste dommerfejl i hele fodboldhistorien. Den er fra 2018, så den er 3 år gammel. Det var 3 minutter og 41 sekunder, så lad os bare starte. Så skal vi ned bare på, hvad var den værste fejl? Lad os bare starte. Okay, ja, han kommer her, og lad os skubbe. Bliver han skubbet? Okay, der er noget kæmpe straffe. Okay, der bliver simpelthen ikke dømt noget der. Okay, Marcelo. Okay, gode skills, og så... Var det ikke bare... Nej, okay. Var det ikke bare film, det der? Okay, de prøver så meget. Rammer han ham? Okay, det gjorde... Man kunne ikke se den på nøjagtig. Det vinkel. Okay, Trent. Der var kæmpe hånd. Det kan ramme med skuddet, men der er simpelthen ikke straffe der. Karius på målet. Så Trent stoler ikke på Karius skoden, så han ville lade det med hånden, men der var simpelthen ikke straffer. Og her, der er bolden simpelthen ude. Hvad laver linjevogterne? Det kan selvfølgelig være, at man bare kan... Man kan selvfølgelig nemt se det på kameravinklen, men det kan være, at linjedommeren og dommeren ikke kan se den særlig godt. Fordi der går et, bare lige så ved det, der var ikke bare den her gang. Her, de er godt nok holdt nede i Mitro, at han laver også albuer i hovedet, så der er både straffe, men også frisbar. Jeg prøver ikke det. Okay, Bale, åh! Au, au, lige på lægen på MTG. Den er ikke god, den her. Der var lige et spørgsmål. Jeg vil leve alene i vugteren, han står lige der. Det kan han jo nemt se. Og den kender vi alle. Sterlings filmeren, han er den nye nemmere, og så vælger jeg at skrue på den. Det er så landligt. Der. Ikke frispark. Og så skruer Messi. Ja, okay. Men det var vildt, den der. For at Jesus ikke laver færre flere skud den forbi, når det ikke engang var en Sterling selv, fordi selvfølgelig filmer han. Der var ingen, der ramte ham jo. Han skulle bare holde i luften og vælge at falde. Den der. Den har jeg set før, ja. Så er den siden af det, what the hell. Og den der, ja. Jeg har også en fan, så jeg kender den der. Så er det ikke vildt. Oxlade Chamberlain, han tager med hånden inde på stregen. Men det er Gibbs, der får det røde kort. Den, det synes jeg er en kæmpe dommer for jer. Så vil jeg også noget. Og den der, ja, okay. England med skuddet, Frank Lampard. Der er simpelthen ikke mål. Den var lang, den. Og så synes jeg. Og der stod altså 2-1 til Tyskland, så et gult. Så de kunne få 2-2. Der er simpelthen 3 gule kort, og han lader sig. Og så har så rødt kort. 3 gule kort, men. Åh, her hang jeg. Hang jeg. Åh, her. Tag lige med hånden der. Okay, faktisk fed bold, de har nu. Og han er ikke tilfreds muligt, men det kan jeg godt bestå. Der har vi den her Messi med Golazo. Slet ikke hånd på. Åh, oh, her Messi. Messi. Bare lidt hånd. Bare lidt. Han er så lav, så man vil jo regne med, at målmanden kan tage den. Og der har vi den guds hånd. Maradona. For han er jo meget lav, så man regner jo bare med, at målmanden vil få den. Han kan jo ikke hente den, uden målmanden får den først. Han skal bruge hånden, og derfor får han den anden. Det var faktisk rimelig, det var faktisk en rimelig bedre mål med hånden end med det var anden var Messi's. Der var en. Fordi Messi's det var bare lige hvor Maradona stod som bag. Er det bare, det er Neymar? Er det mod Real Betis eller hvad? Hvad? Altså, der er mål. Så den er langt den. Altså, what? Så først det der. Og så det der. Og så blev det mål. Wow. Okay. Jeg havde set det der klip, hvor at den ikke blev dømt i mål, men jeg havde aldrig set det der med Neymar, hvor han blev fuldstændig revet ned, mand. Okay. Fuldstændig hjernet. Her kan det blive, han er her. Med. Men lad os lige se den igen. Så rammer.
altså, han bliver reddet ned dernede i meget. Det burde være straffe. Var det et selvmål, eller var det en barselspil, der rammer? Det ligner faktisk, det bliver et selvmål. Og så går den ind. Altså, det er rimelig hjerne. Ja, men der er fald, tak for ligesom video. Skriv ned i kommentarer, hvad I synes, den værste dommer for alt var. Jeg synes i hvert fald helt sikkert den sidste der, hvor Neymar bliver reddet ned, og så får ikke straffe, og så bagefter, så går den i mål, og der bliver ikke dømt mål. Det er i hvert fald den værste dommer for alt, jeg har set den her video. Skriv ned i kommentarer, hvad I synes, den værste dommer for alt var. Så ses vi bare i min næste video. Hej!